Hvis du også kan lide godt grej, ligesom vi kan, så kunne det her være noget for dig. Det er en mini-sæt med strikkepinde fra Lana Grossa. Det er Knit Pro, der har produceret de skønne pinde. Det er udskiftbare pinde i lakeret birketræ. Her ligger størrelserne 3, 3,5, 4 og 5. Og herovre har vi så liner til at skrue på, så du kan lave runde pinde. Der ligger en 60 og en 80 cm line. Og så er der grad her, man skal bruge, når man samler pindene. Det vil sige, at du kan lave din egen runde pinde i de her fire størrelser i både 60 og 80 cm. Når man lige skal samle dem, så er der det her lille værktøj, der er vigtigt at bruge. Der er gevind her i enden, og det skruer man på sin line. Sådan her, indtil den møder samlingen her. Og så putter vi det her lille værktøj ind i det hul, der er i vejeren. Så holder jeg fast her, og jeg holder fast på metallet. Det er vigtigt, det ikke er oppe på træet, men nede på metallet. Og så kan jeg lige spænde, fordi jeg nu kan få fat, når jeg har det her værktøj i. Nu sidder den så fast, at den ikke vil løsne sig op, heller ikke når vi arbejder med pindene. Og næste gang jeg så skal skifte pinden, så skal jeg have det lille værktøj ind igen, for jeg vil ikke kunne løsne det uden at have værktøjet inde. Lige for at få fat og holde fast på metallet, så kan jeg løsne den igen og skifte til en anden størrelse. Så super lækker lille sæt i denne her fine mappe, der hvor man kan holde styr på det. Og så i de fire størrelser. Dejligt med godt grej.